Det sidste, jeg vil nævne, er en historie fra Ayatollah Sayyid Muhammad Hadi Milani, som hvis nogen har hørt det navn før, der var samtidig med Ayatollah Khoi, en af vores store lærere, han led en del år i Mashhad. På et tidspunkt så var der en af Teherans lærere, der kom til ham, og han havde en af hans venner med, som der ikke var en lærer. Og det var en mening, at de skulle møde Ayatollah Milani på et bestemt tidspunkt i en morgen. Og den her person, der ikke var lært, han havde, efter han havde bedt morgenbønnen, så havde han sovet, og han skulle efterfølgende lave rusl. Og så tænkte han, skal jeg lave rusl, skal jeg ikke lave rusl? Så tænkte han, Ayatollah Milani's kontor, det er alligevel ikke en moské. Jeg ved, i moské, så er det obligatorisk at lave rusl, inden man kommer ind i en moské. Man må ikke være junub, når man går ind i en moské. Men han tænkte, det er et kontor, det er ikke en moské, så det gør ikke noget. Og Ayatollah Milani, han ved det alligevel ikke. Det gør ikke nogen forskel. Jeg har alligevel bedt min morgenbøn. Og inden dhuhr, så kommer jeg tilbage, og så laver rusl. Så det er ikke et problem. Så jeg skynder mig til afsted, så tager vi afsted og møder Ayatollah Milani. De tog afsted, de holdt mødet. Efterfølgende, da de gik ud, den her lærte person, så tog Ayatollah Milani den her person til siden, så sagde han til ham stille og roligt, det var bedre, hvis du havde lavet rusl, inden du kom. Fordi det her sted er et helligt sted. Her så læser vi koranvers. Vi læser Ahlul Bayt alaihi wasalams beretninger. Vi laver istinbat. Istinbat er, at man udleder ahkam, de islamiske regler fra Koranen og fra beretningerne. Der er islamiske videnskabelige diskussioner her. Det er et helligt sted. Selvom det er et kontor. Men det, der foregår her, tilbage til det her, vi nævnte med englene. Det er et helligt sted, der kommer engle her. Hvordan vidste Ayatollah Milani, rahmatullah alaihi, det her? Den her person, han vidste jo Gud. Men alligevel så vidste Ayatollah Milani det her. Og det her, det er ikke noget, der skete for 1200 år siden, eller for 500 år siden, eller for 200 år siden. Det her, det er noget, der skete i måske vores bedsteforældres generation. Så lang tid siden er det heller ikke. Prøv at se, hvor de var, prøv at se, hvor vi er. Det her, det er det, man kalder alima rabbani. En person, som når man ser den her person, så kommer man tættere på Gud. Vi har beretninger, der siger, at når man kigger på en lært ansigt, så kommer man tættere på Gud. Her som minst, ikke en hver, der har amama på. Dengang så var der slet ikke den her opdeling mellem folk, der har amama, og folk, der ikke har amama, folk, der var trælæbe, og folk, der ikke var trælæbe. Alim, det betyder en person, som der har viden omkring religion. Uanset hvilket tøj, de har på. Om de har det her tøj på, eller de ikke har det her tøj på. Hvis sin viden person, så får man belønning. Det er tilbedelse at kigge på den persons ansigt. Selv hvis man ikke siger noget, selv hvis den person ikke siger noget, det er tilbedelse. Ligesom at det er tilbedelse at kigge på Koranen. Selv hvis man ikke læser, ikke at man ikke skal læse. Men selv hvis man ikke læser, så får man belønning. Man har for eksempel læst og læst og læst, nu er man blevet træt. Ens øjne er blevet trætte. Men man kigger alligevel på Koranen, fordi det er helligt. Det er Guds hellige skrift. På samme måde er det at kigge på en troende lært, en praktiserende lært. Hvis den her lært overhovedet ikke er praktiserende, eller i Guds øjne lært, så gør det ikke noget ud over, at man fjerner sig fra Gud. Alt hvad man får fra den her person, det får en længere væk fra Gud. Det er bedre, at man slet ikke hører noget fra den her person, at man slet ikke hører den her person, at man slet ikke ser den her person. Fordi det får en længere væk fra Gud. Og det er derfor, det vi nævnte i går rigtig kort, at der er forskel på den taqlid, som Bani Israel lavede, og den taqlid, som vi laver. Når vi laver taqlid, når vi følger en lærer, så følger vi en lærer, som der overholder principperne, som der praktiserer religionen, som der selv er kommet tæt på Gud. Hvor det, at han er lært i sig selv, ikke gør nogen som helst forskel. Hvem er den største lært, som I kan komme i tanke om lige nu, udover profeten og Ahlul Bayt alaihi wasalam? Iblis. Kan I komme i tanke om en lært, der er større end Iblis? Alt hvad I kan finde ud af, det ved han bedre end jer. Selv profeterne, han prøvede at vildlede profeterne. Krævede lidt viden at vildlede en profet? Ibrahim alaihi salam, Isa alaihi salam, alle profeterne. Adam alaihi salam, vores allesammens fælles forfar. Han prøver at vildlede alle profeterne. Det kræver rigtig meget viden. Det vil sige, at han har al den viden, som vores lærte har, plus en million gange mere end det. Så hvis det er viden, der er målestokken, så skal vi alle sammen lave taqlid af Iblis. Fordi han er rigtig klog, han ved rigtig meget. Udover selvfølgelig at have løbet alaihi wasalam, det er en undtagelse. Men det er ikke det, der er målestokken. Målestokken er, at man har viden, og man praktiserer den her viden.